Der er Hey den der Peter? gisen. Væk, væk, væk med dig, væk. En bjørn. Ej, prøv at gøre det igen, så kan jeg være et røv. Så kan jeg lige lukke for den ene inden det. Hov! Sæt den op. Så er du en flink bjørn. Jamen, jeg kan godt se, der er en masse sådan, hvad hedder det, sten, der sådan flyver i luften i hvert fald, sådan lige ved siden af lavaen. Det er også det, jeg mente, det er gode. Men det er noget, man kan leve med jo. Ja, jeg kan altså, jeg har ikke nogen måde at se på det. Det er meget fascinerende i hvert fald at se på det. De bevæger sig sådan op, at så er det ikke helt så kedeligt det her i hvert fald. Nej. Så det er ikke, fordi man kan blive ved med at falde ned. Mm. Ja. Jeg tror, vi skal have lavet et plateau nedenunder, så vi kan samle alt det der jord, der nu er, så vi kan få lavet alt det her om til det sten i stedet for. Ja. Yeah. Tror jeg, vi er og vi skal ikke fjerne alt jorden, fordi så kan vi ikke så får vi problemer med græs jo. Mange ja, på græs. Men det ved jeg godt, men der er jo længere oppe, også, hvor der er græs, det der oppe ved. Ja, det ved jeg godt, men det er jo bare lige så det hele ikke bliver fjernet på en gang. Men her, hvor vi står nu, der, der er jo ikke mulighed for, at der kan være græs jo. Der, oh my god. Hey, hvorfor stopper vandet med at falde? Det ved jeg ikke. Nå, der er 21 cobblestone der i hvert fald. I kassen nu, så kan I starte på det. Ja. Jeg vil gå i gang. Jeg kan se en masse cobblestone herfra. Jamen, jeg så godt nok, der var noget dernede i... burde man ikke samle? Nej! Der mistede jeg det stykke. Hvad nu? Botnak! Så lad være med os. Lad nu være med os at gøre det så i stedet for. Her, Pumba, giv mig de der sten. Byg derop i stedet for. Giv mig lige nogle sten. Hvad for noget, jeg skal bygge op i stedet? Giv mig nogle sten. Bygge ovenpå i stedet for. Kan du ikke lige give mig halvdelen af dine sten? Cobblestone, ja. Altså byg ud af, ligesom der, som jeg har gjort på i hvert fald. Så prøv bare at bygge ud af, og så prøv at se, om vi ikke... og så prøv at forlade hus også til og med. Så se, og så gør vi sådan der, og sådan der. Så kan vi fjerne det her stykke jord. Hop så. Hvad de gør, siger I? Sådan der, sæt sten nedenunder det der stykke jord. Nej, der. Sætter man en kobbelstone der, så kan man fjerne jorden. Ah, hvordan får du så det næste stykke jord? Så langt har jeg ikke tænkt endnu. Altså, det var en af mine fire idéer, jeg kommer med i dag. Okay. En af de andre har jeg allerede brugt over i skolen. Fedt. Prøv at gribe den. Fedt. Var der noget derinde under også? Ja, der er en sten der, okay. Der og der. Sådan. Cool. Var du nej, ikke i gang? Nej, sapling, du står i vejen. Var du ikke i gang med noget andet? Jo, undskyld. Jeg går i gang igen. Undskyld, undskyld mor, undskyld. Det er godt, søn. Var det, eller hvor var det? Det var her. Nej, jeg regner med, at I får lavet hus også på et tidspunkt, så. Nakke, og crunch, au, ej, hvem brænder mig? Det går lave en. What the fuck? Har du har I mere sten? For jeg vil ikke falde ned i det hul der. Nej. Hop så. Hår. Ja, ja. Det går det her jo. Kæft mand, det har jeg godt nok mange gange, hvor det... Oh my god, lad nu være med at ryge over i lavaen, dumme sten. Jeg tænker på, det der hus, skal det bare være sådan et standardhus, eller må godt det være kun færdigt ud? Hvad siger du? Må det gerne? Må det godt være pænt, det der hus? Ja, altså, det... Eller skal det bare være en smag? Det, hvad der nu suger dig bedst? Hvad der sutter mig? Ja. Var det du sagde? Hvad der sutter dig? Hvad der sutter dig mest? Ja. Altså så skal det være et hus for som skal forestille en kæmpe fik, men altså. Nej, så skal du ikke lave hvad du vil have. Lav et originalt hus. Ja, så dejligt firkantet et. Eller rundt, hvis du kan få det til at blive rundt. Ja, gør det. Gør det. Lav et rundt hus. Det her med at lave runde ting, det er virkelig virkelig dårligt. Så overtag den her arbejde her så. Nej, jeg gider ikke at lave slavearbejde. Så lad være med at beklage dig. Det er vi har kællinger til. Nå. Hallo. Jeg skal tale pænt. Jeg skal snakke pænt. Tale pænt, du måske tager rist. Jeg skal ikke. Åh, Gud. Jeg har lagt 14 jord ned i kastekassen. Okay. 14 jord? Ja. Det må jeg fjerne. Prøv at se. Wow. Okay, lige 2 sekunder. Der er nogen, der kalder på mig. Ja. Se, Pumpe. Et stykke jord til et stykke træ. Okay, drenge og piger, vi er tilbage lige om et øjeblik.
Okay, vi er tilbage igen. Skal vi ikke til at lave noget? Jo, jeg er i gang med at høste. Au. Hvorfor faldt jeg også ned? Ej, så, som jeg sagde før, jeg er nødt til at snakke pænt. Det nytter ikke, at jeg gør folk suge ved at kalde. Der var jeg nær faldet ned. Det var ikke sjovt. Det kunne jeg se griner nu. Ej, jeg troede lige, jeg havde fået sådan en rigtig, rigtig god teknik her. Hvor at, jeg bare kunne stå et sted, og så... Så vil vandet ikke... Ja, jeg har nu. Hvor det vandet ikke provokerer mig. Ej, pisses. Haps, jeg fik en sten. Har I egentlig set, hvordan jeg starter på bagbeklædningen? Det ser rimelig effekt ud. Det... Du skal ikke udlægge det! Jeg laver hus. Så får du det der. Men jeg tænker på, at du skal da bygge mere ud. Du skal bygge længere ud. Altså, der skal være plads til at træde, det også skal vokse. Det er fordi, vi skal have et større hus. Vi kunne også bare lave det sådan lidt småt, som Pumpe han er i gang med, så lave det højt. Med masser af trapper. Undskyld. Ellers hvis det er, må jeg lige låne en pickaxe, for så laver jeg lige to huller, så jeg kan bygge længere ud. Ja, værsgo. Det bliver da til et stort hul. Hvis det er det, jeg tror, du vil lave. Nej, der er ikke særlig meget græs her tilbage, kan jeg se. Vil ikke være en del, så begynder så at bygge ud af her, så med græs, så... Med græs, eller mener du ikke med jord? Eller med jord? Jeg tænker, vi skal have bygget noget... Nå, nej. Skal jeg ikke bygge ud? Nej, vi skal bygge sten under først, og så derefter græs, fordi så kan vi nemlig få tillagt det, som vi vil. Hey, altså, jeg kan ikke få sten under det der jord. Nu er det ikke fordi, jeg skal kritisere, men jeg kan altså ikke få sten under de jord. Nej, det er ikke det, jeg tænker på. Okay, nu må lige prøve at se. Kan jeg... Kenya? Nej, det er ikke her. Nu må lige se, om jeg kan gøre en ekspedition her til at komme under... Hvor meget har du, der er vigtigt? Lige så vil jeg gerne lige have det. Så det ikke ryger ned. Ja, og så den der også. Nej, fuck. Jeg skal bare lige se, hvordan jeg kan... Kan jeg komme ind under, på nogen måde? Jeg tænker lidt på, om man kan bruge vandet som hjælp. Øjeblik, jeg tager... Ja, det kan man faktisk. Okay. Jeg bruger ekspeditionen med sten. Ja, fire stener. Okay. Ved du, hvad man gør så? Fordi jeg har... Jeg skal sørge for, at jeg ikke kan falde for langt ned igennem vandet. Jamen, kan du gøre det her med sten, eller det her stavearbejde her? Jeg vil gerne lave... Jeg skal nok tage det lige nu. Okay. Nej, det skal jeg gøre. Lad mig give mig sten, så leger jeg... Lægger de altså i kassen. Ja. Så tager jeg dem nu. Så hvis du bare kommer med noget sten, som jeg kan bruge. Jeg har ikke noget sten. Ja, du skal passe på i hvert fald, når du samler i hvert fald, så du ikke... Hopper ind i laving. Ja, det er det skal jeg gøre. Nå. Okay. Jeg er vant til at lave sådan noget her, så jeg ved, hvad jeg skal gøre. Okay, skal se. Ja, du er nemlig en slave. Nej, jeg er bare vant til... Fuck os, du ramte forkert. Nå, det var ikke smart. Okay. Falder du ned? Nej, overhovedet ikke. Men okay. Jeg er i hvert fald bygget sådan en lille bitte etage indunder. Så vi kan bagefter, smart. Vi kan samle alt det der jord, der nu er der. Så vi kan gå rundt nedenunder? Ja. Okay. Jeg skulle bare lige være sikker på, at det var det. Du mente. Det er rimelig smart. Hvor mange sten har du? Jeg har 8. Okay, bare... Hvor fanden hurtigt? Bare giv ham her, så kast den herud. Jamen, det er fordi, jeg ved, hvad jeg laver. Nu har jeg 9. Hvor måske? Okay. Nej tak, jeg vil ikke have dit arbejde. Kom så. Jeg kan ikke lige kaste den ind i lavaen, vel? Det var ikke pænt. Kan du lige at brække sten op til? Ja, jeg elsker pedo. Pedobræk om morgenen. Ja, ikke også? Sådan der. Jeg har den første plateau. Oh yeah, jeg har det første. Wow. Lige se. Så bare giv mig stenen, så kan jeg hoppe ned til dig bagefter med det. Jamen lad mig lige se. Er det her indunder så? Lad mig lige komme op igen. Nose. Jeg er i hvert fald ned igen. Igennem vandet nu her. Jeg skal lige se, hvordan er det, den er bygget op sådan. Jeg ved drukken, det er ikke... Au! Nej, i bøfkage! Hvordan døde du nu? Hvordan døde du? Han stod i... Kan du stave til lava? Ja, nej... Peter Pumper tried to swim in lava. Og så mistede vi pickaxen også. Botnark!
Okay. Jeg er ikke den eneste, der har lavet den. Nej. Oh, nej. Jeg har også sagt botnak til Spirit of Dawn. Okay. Vi har den sidste. Vi har det sidste stykke 3, vi kan lave om til Hop! Au, det kunne jeg ikke. Til en pickaxe. Dam, dam. Det sidste. Hvor blev han nu? Han gik nedenunder. Hva? Hvorfor gik du nedenunder? Bumme. Hvad så, Rødhuller? Han kan godt lide at svømme. Jeg troede, du skulle i gang her. Nå, jeg er i gang. Ja, men altså. Nu tvinger jeg lige nu spil lige lave. Der var vand der. Ups. Noget af det fedeste, det er at komme op sådan, for sådan en surprise sted. Hvad så, Rødhuller? Hvad så, Rødhuller? Åh nej. Dumme vand. Bum. Hvor jeg kan se jeres navne. Nej. Jo, jeg kan. Ja, men det var ikke meningen, at vand det skulle gøre sådan der mod mig. Oh my god, hold nu op, dumme vand. De der ting, der ligger dernede, de der sugar kings, de skal blive liggende. Det har jeg. Men jeg skal altså lige have bygget først her. Nej. Du bliver da ved med at falde længere og længere ned nogle gange. Sådan der. Hvor blev du af? Mere vand. Oh my god. Hvor blev du af? Nej, du skal ikke skubbe mig ned. Jeg kan ikke kigge i dagen. Du er ikke med. Du er ikke. Men hvis jeg kunne få noget sten, så kunne jeg lukke af sådan, så der ikke kom det der lortevand ned til dig. Ja, men hvordan skal han så? Når vi laver bare en trappe op. Vi lukker den bare der. Jeg kommer op nu. Hvordan skal han så kunne komme op? Duk. Sådan der. Nej! Ej, nu lukker den på vandet. Nå ja. Det var ikke så smart. Upsie. Ja, vi har i det mindste... Havde du en spandpumpe? Jamen, jeg kan bare fjerne igen her. Åh, nej. Ja. Nå ja, for fanden, jeg slukker sgu da for alt vandet. Jamen, vi har jo lavet en evighedskilde, hvis ja, det... Ja, heldigvis. Jamen, det var jo derfor, jeg spurgte, om du havde en spand, og jeg fik ikke noget svar. Lukker du lige modsat? Jeg tror faktisk, at vi... Jamen, hvis du nu står her og hopper 1-2 op, så har du lukket for det. Så har vi 2 wheat, eller 7 wheat canes. Men jeg mangler altså en sten mere, så. Vi har 7 sugar canes. Kan jeg lave lidt mere sten til? Nej, det skal jeg lige... Du skal lige sætte vand i først, så. Du er nødt til at sætte vand i der, så må vi jo stoppe til bagefter. Hår, se! Det flyver ikke tilbage. Flyver. En eller anden flyver. Ikke den modsatte vej. Hvad siger du? Det er meget fint, fordi så kan du bare sætte... for eksempel et lever, der hvor du står, og så tryk på det, så flyver vandet den anden vej. Hvad? En lever? Ja, et håndtag. Hold kæft for grimt. Et lever. Sæt den der, hvor jeg står, så højreklik det. Nej, altså... Vi skal have man kan vand, så ikke slukke for det. Vi skal have vandet til at gå ned igen også, jo. Vi skal ja, det er det, jeg siger, jeg skal bruge en sten og en pind. Har vi det? Nej, det tror jeg ikke. Jo, vent lidt. Gider vi at bruge det? Nej, altså, det er sgu da ikke. Så fjern den der cobblestone der, hvis det er. Det kunne hjælpe, jeg ved det faktisk ikke. Det hjælper ikke, okay, så har vi brug for det samle, der. Okay, du skal lige samle vandet igen, så lægge ned igen så. Ja, mor. Det er godt, skat. Now shut up and go out and make me a sandwich. Sådan, hvis jeg nu gør sådan der. Yes. Jeg vil have en roulade. Sådan der. Så vi ligesom går der vand hernede nu. Jeg vil have roulade. Jeg vil godt have min pickaxe. Ja, vent lidt. Jeg tænkte på, om vi skal sætte noget... Baggrundsmusik? Sådan, nej. Vi skal bare lige sætte vand der, nemlig. Fordi så kan vi nemlig komme ned til det der plateau der, uden problem. Så kommer vandet ikke ved siden af. Okay, her. Vil du have en økse, eller hvad? Værsgo. Ja! Hvor blev den? Nej, hvor er her fint. Hvad nu? Der er fint. Nå. Kom. Der er sten! Jeg vil have sten. Okay. Regnen stopper lige midt i luften. Hvis vi fjerner den her. Sådan der. Godt så. Vi skal bare have en masse sten nu, og så få det fjernet der. Det er jord der. Ja, så skal vi også lige kunne bygge ud. Så har vi et lille hus. Der mangler bare vægge. Så har vi et hus her. Du skal bare se, når du har en masse sten. Oppe. Jeg er oppe på 10 lige om lidt. Okay, cool. Jeg synes, at lavaen den bliver ved med at være der. Nå ja, det er den, der hele tiden falder ned. Ja, den... Jeg ved ikke, om den glisser eller hvad. Nej, men jeg tror, det er vist den fra steam-generatoren, vi har lavet. Nå, okay.
okay. Jeg troede, det var den anden der. Ja, okay. Nu må det træ altså gerne vokse snart. Jeg vil ikke ned igen. Er det fordi, der, er det fordi, der ikke er lys nok? Ja, det kunne godt være. Hvor blev der kul af der, som I havde? Pumba! Pas! Du faldt ned, Pumba, med det. Nå. Nå, fuck os. Fanden kan vi så? Hvordan får vi så træet til at vokse? Kan du stave til bone meal? Vi har et bone meal tilbage. Ja, men får vi lavet en monster spawner, så har vi lige pludselig meget mere bone meal. Kan jeg ikke lige sætte dagen til 0? Nej, vi vil ikke. Okay. Må jeg så jeg ikke få en kage? Okay, men så kan jeg bruge det der. Jeg kan bruge det der bone meal så. Skal jeg bruge bone meal på det sidste? Nej, det synes jeg ikke. Gør nu begynder det at blive dag. Gør det. Gør det. Det begynder altså at blive dag. Don't fucking care.